Side 11. Aktivitet 1. I denne aktivitet skal du være sammen med en anden. I skal bruge 2 mønter og 2 terninger. Den ene af jer skal hele tiden bruge de 2 mønter, og den anden skal hele tiden bruge de 2 terninger. I må ikke bytte. I kan bruge en lille ting fra jeres penalhus eller en centicube hver, som jeres brikker. Jeres brikker skal stå på start, før I begynder. Så skal I skiftes til at kaste med mønter eller terninger. Hvis man får 2 ens mønter opad eller 2 ens terninger, når man slår, må man rykke 1 felt frem. Hvis de viser noget forskelligt, når man har slået, må man ikke rykke frem. Den, som kommer først i mål, vinder. Prøv om I kan gætte, hvem der vinder, inden I begynder.